Det vigtigste først. Hvis du bruger koden Ludvi, så kan du spare op til 1153 kroner på et abonnement hos HelloFresh. Og nu skal jeg fortælle dig, hvorfor jeg synes, du burde oprette dig. Hverdagen kan være travl, uoverskuelig og fyldt med udfordringer. Man kommer hjem fra arbejde, så skal der laves mad. Du har ikke noget køleren. Du mangler en ingrediens, og så skal man ned og handle. Nu har jeg jo brugt Hello Fresh i et par måneder, og der er rent faktisk sket det, at vores aftensmadsrutiner derhjemme er blevet meget mere afslappet og rolige. Og hvorfor så lige det? Helt simpelt fordi den her fart to små unger ikke skal stresse over indkøb, eller bruge jernkraft på at finde retter som ungerne derhjemme gider at spise. Hello Fresh har helt ærligt været med til at sikre, at jeg og min familie har meget bedre aftener sammen derhjemme. Og netop her har det givet super god mening for mig. Specielt har jeg haft det ret hyggeligt med min søn med at finde næste uges retter. Når man tilmelder sig Hello Fresh, så bliver ens menu for næste uge udvalgt ud fra de præferencer, som man giver Hello Fresh. Men 5-7 dage inden næste levering, så får du en mail fra dem, og her bliver man spurgt, om man lige skulle have lyst til at ændre lidt i menuen. Og det har man altså mulighed for her. Så vil du hellere have banasburgeren i stedet for kyllingegrøden, så skifter man bare ud. Vil du hellere have Caesar salaten i stedet for retten med krydret hakkebøffer, så vælger du bare det i stedet for. Super smart. Og vi taler selvfølgelig om mega friske råvarer, præcis levering og super god kundeservice. Og retterne passer rigtig godt mængdemæssigt til, hvor meget der er, vi spiser. Så vi er rent faktisk i den situation, at vi sjældent smider mad ud derhjemme. Derudover har Hello Fresh været med til at udvide vores kulinariske horisont derhjemme. Vi har prøvet retter fra forskellige verdenskøkkener, som har smagt super godt, og jeg har endda lært nye madlavningsteknikker. Så igen, husk, du kan bruge koden LUDVIG og spare op til 1153 kroner på dine første fem måltidskasser fra HelloFresh. Og derudover får du fri fragt på første kasse, hvis du endnu ikke har meldt dig til HelloFresh endnu. Du kan også bruge koden, hvis du tidligere har været kunde hos HelloFresh, men for 12 måneder siden eller længere har opsagt dit abonnement. Og måske ønsker at blive kunde igen. Så alt i alt, HelloFresh har gjort en positiv forskel i mig og min families liv, og jeg er sikker på, at det vil gøre det samme for dig. Og nu til podcasten. Det er ikke nødvendigt. Jeg har ikke noget, jeg sådan skal sælge. Det er bare, sådan, det er bare hyggeligt. Fedt. <laughs> <trykninger> <trykninger> altså, du er lige kommet hjem fra, fra en tur, en tv-optagelse. Ja. Hvor er ja. Jeg, Japan. Japan? Ja. Det er jo sæson 3 af verdensmænd, så jeg, har, jeg jeg har sat mig selv i, i hovedrollepositionen, så det er mig, der ikke ved, hvor vi skal hen og sådan noget. Okay. Så vi lavede en optagelse i Danmark, hvor de kom hjem og præsenterede min kuffert for mig, der, der Stockholm havde sin kuffert i sæson 1, og Bo Lydman, der var hovedperson i sæson 2, han havde sin kuffert nu. Så vi ja. kan jeg præsenterede min kuffert, og så var der en lille video i den kuffert, hvor øh, Simon Talbert, som er den første gæstevært, han fortalte, at øh, vi skulle sige Japan. Hvad, altså, hvad gør vi Mm? Hvad er det egentlig, øh, altså historien med, øh, med, med Bo Lydman. Jamen Hvor fanden kommer han fra? Han, jamen han, han har været øh, min lydmand i øh, altså, på stort set alle sæsoner af dybet. Så der, der kender jeg ham fra. Jeg kender ham faktisk lidt i forvejen fra andre pro, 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 projekter og sådan noget, hvor han har været på. Altså og hvis, hvis man har mødt ham, så, så husker man ham, ikke? Ja. Øhm, og så har vi bare grint rigtig meget af ham, sådan du ved... På, på, altså, bag kamera. altså når vi spiste frokost eller aftensmad, øh, mellem at vi filmede dybvad, så, så han er han bare sådan en, en, en sjov type, der sådan, har prøvet utrolig mange ting, ikke? Ja. og, og har, har mange historier, og altid topper andres historier. Jeg tænker udebart, når man er sådan øh, chefen, og øh, du ved, øh, spydspidsen for alle de der videoting, du har lavet og sådan noget. Mm og, og show så jeg ved ikke hvad. Så ja. det her med at tage en lydmand med, lige pludselig siger sådan, så nu er nu du en del af crewet. Ja. Altså, det er da, det er da rimelig imponerende. Jeg synes, ja. altså ja, det altså, er. De fleste havde... ville jo være sådan, mig, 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 og så ingen andre. Klart. Klart. Men det der er, der er et eller andet særligt med, med jeg tror bare, det er min egen sådan, grine helt ned i maven følelse. Det her, det, det, det skal andre også opleve ja. på en eller anden måde. Og ja. så er der bare en særlig energi i at sætte bo sammen med to komikere, mm. som sådan... Øhm, jeg håber ikke lyder for nedlærende, men sådan spiller tennis rundt om ham, <laughs> eller sådan, du ved. Altså, at man sådan, man kan, man kan, øh, og, det, og det er slet ikke nedlærende, men det, det er, det virkelig hjerteligt. Han er, han, han er, han er sig selv 100%, uanset hvem han er sammen med. Mm. Og, og, og uanset hvad man skyder, skyder mod ham af argumenter, eller piller hans præmisser fra hinanden, så, så holder han fast øh, i det. Og det er bare, det er bare, det er bare vildt sjovt. Altså, mm. der, der er bare sådan... Ja, der, og, og, og fordi han er, så, han er sådan øhm, han er enormt umiddelbar, og han er, han er også rigtig naturlig sjov, men han er også, det er også så uforudsigeligt, hvad der kommer ud af munden på ham. Og derfor kan han på en eller anden måde få, få selv folk, der er virkelig skolet i i comedy til sådan at, at råbe grine. <laughs> men, altså, altså, så, så derfor var bare sådan... Først legede jeg lidt med at have ham med i, i Dybad Sofa, talkshow-format, jeg lavede, hvor, mm -hmm. hvor de ligesom er forberedt. Nu skal du ind og fortælle den her historie om det her. Og, og det er også fint, og det gik godt, men, men der, hvor han er sjovest, er der, hvor han er, er umiddelbart bare sådan. Altså, ja. så... så, så øhm, min, min første idé til, til, det, der blev verdensmænd, det var, at jeg skal noget mere med ham bo der. Fedt. Øh, men det skal ikke være, det skal være i en fri form. Det skal ja. ikke være en forberedt form. Han skal ikke, altså, øh, og så havde jeg optaget noget, hvor, hvor Bo og, og Nikolaj Stockholm begge to var, og deres forskellighed, den energi, kunne bare noget sjovt. Så ja. det var min anden tanke. Det skal, være, det, det, skal være os tre, der er ude at rejse, vi skal, vi, skal, vi skal bevæge os rundt i verden, og det skal ikke handle om det land, vi er i. Det skal bare være os, der sidder og hører på Bo, der fortæller smadrede historier. <laughs> Æ, og, og han lægger bolde op, og vi smasher på dem, og så øh, samtidig kan man se nogle flotte landskaber. Det var, det var bare sådan... Jeg, jeg, jeg havde slet ikke knækket... The big why. Hvad er det? Hvorfor er det... Med, altså, hvad er præmissen? Hvorfor skal vi ud og rejse sammen? Jeg, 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 bare kunne, bare, jeg kunne bare mærke... Øh, ja. Ja. Den, der er jo sådan en klar forståelse, virker det til, at, sådan, at, at teamwork er the best work. Altså det ja. med, at man, man ikke sådan... Jeg kan også forestille når du har været øh, stand-upper og lavet de her shows, hvor du står alene på en scene og sådan noget. Ja. Det er rart at komme ud og, og lave noget holdarbejde, ikke? Altså, helt sikkert. Jo, bestemt. Men også noget autentisk. Altså fordi jeg tænker, det der med, at du og, siger, at han er autentisk bo der, for eksempel, ikke? Jo. Altså ma mangler vi ikke sådan... Hvad synes du om det? Mangler vi ikke sådan lidt autenticitet i, i, i underholdningsbranchen ja, Helt i Danmark? Helt sikkert. Altså jeg kan jo godt... Nu har jeg jo peget meget fingre af, af opstillet øh, tv i mm. dybvad, ikke? Og, og, og det er også helt bevidst, at jeg, at jeg der også viser, at jeg læser op af en Du Jeg tager, tager lidt luften ud af, af, af hele det der opstillet noget, og, og jeg, jeg takker mine skriver i programmet. Og, du ved, det er ikke nogen hemmelighed. Det kan godt være, at der er nogens illusion, der brister, at, at jeg ikke har skrevet hver eneste joke selv, men det er sådan, det fungerer. Det er sådan, at ting bliver, bliver gode mm. ved, at man faktisk er nogen, der leger sig frem til noget, ikke? Ja. Og det er i hvert fald sådan, at man laver sådan et program, hvor man har syv dage til at, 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 at producere det, ikke? Altså sådan øh... sindssygt narrated ting, og, altså, og selv musik jo. Altså, det er det, der, jeg har sagt det før, sådan noget med, at hvis man kigger på sådan gamle albumcovers, ja. og slår op på sådan Michael Jackson albumcovers på en sang, ja. så er det jo bare 30 mennesker, ja. der står, <laughs> altså ja, ja. Mar markeret der, ikke? Klart. Men jeg tror også, at at, at lige snart man hører, og han har ikke skrevet hver eneste joke selv, så, så er man allerede i gang med at forestille sig, at jeg bare sådan, øh, møder op på dagen og får et manus i hånden, og, og så kan jeg ikke skide selv. Ikke? Ja. Men i virkeligheden synes jeg, at jeg har jo selv også i, i 10 år, inden jeg fik mit eget program, skrevet jokes til, til alle mulige. Og det, det, øh, jeg, synes, der, jeg kan godt lide at, at ligesom anerkende øh, dem, der er med til at, at løfte mig. Ikke? Mm. Øh, men generelt kan, kan jeg godt lide at prøve at lave noget, der er ægte. Og det vigtigste er, at det er, det er det for mig. Altså sådan, at, at jeg ikke skal tage, tage noget om tre gange. Mm. Eller sådan noget. Altså når vi, når vi, når vi optager verdensmænd, så prøver jeg virkelig at, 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 at gøre det ikke for tilrettelagt. Og, at ligesom finde, det, det, og det, det tror jeg også, jeg kan blive ved med at øve mig i. Balancen mellem at over- eller underfortælle noget. Ikke? Mm. Hvordan det? Jamen ved... For det første ikke at have besluttet på forhånd hvordan folk skal agere i det, der kommer til at ske her. Jeg har ikke skrevet en anden drejebog, om nu vil Nikolaj Stockholm reagere sådan her. Altså, så måske, hvis det var et andet slags tv-program, så ville man måske øh, tale med Nikolaj Stokholm om, hvad er dine forventninger til nu, hvor vi skal ud og køre på hundeslaget? Altså, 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 hvis han er bange for hunden, så kunne det være sjovt, altså, mm. også, at, at, at han så har sagt det inden. Og sådan. Men så, ja... Jeg havde, også, øh, jeg, havde også, øh, jeg havde også en tilrettelægger med, som er vildt dygtig, men som er skolet i at gøre, øh, gøre ting der. på en bestemt måde. Ja. Og så vi, så vi, vi, vi slog os lidt på hinanden, indtil vi ligesom fandt ud af, øh, og især også til efter, vi havde lavet sæson 1 sammen, hvor, hvor jeg ligesom fik brudtet optagelserne på, og var sådan, det er det her, ah, okay, jeg kan godt se. Sådan, det er ikke vigtigt at høre om, at vi skal ud og, og på hundeslæde nu. Vi kan godt bare sidde i en bil og høre Bo snakke om roadkill, og så er vi fremme, og så er der nogle hunde og slæde. Det er nok det, vi skal ud og opleve, du ved. Ja. Øhm, men så bruger vi så også bredt studieoptagelserne til at, at forklare de ting, man skal vide. Mm. Så vi kan lave det mindre til rettet. Tror du, vi har vendet folk for meget til, at eksempelvis, hvis du øh, falder, eller hvis, hvis der er en anden, der falder og slår sig, så, så er folk vant til igennem sådan noget reality og meget narrated indhold at der skal være de her vilde reaktioner, sådan, wow, og, ah, hvor er det vildt, og, altså, sådan, tror du, vi har øh, skabt sådan et forkert billede af, hvordan man burde reagere på ting, eksempelvis? Altså, sådan, kan, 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 du, fort, kan du fortælle en joke, for eksempel, ja, og så, ja. så være i ude at optage, og så siger du til Nikolaj Stokholm, ah, kan du ikke lige reagere lidt bedre? Er det sådan, I gør, eller er du, lader du ham bare... Jeg aldrig finde på jeg ah, okay. aldrig finde på. Der var, øhm, da, da vi lavede allerførste optagelse, mm. altså... Øhm, der var vi på, øhm, på Café Gammeltor, hvor New Stockholm har sin faste plads med skilt, og der er smørbrød og øl og sådan noget. Det lyder sexet. Ja, så gik der øh, <laughs> sådan, øhm, så bestilte vi en øl, og så vi sådan, oh, vi fik det ikke lige, og der var lige noget med kameraet her. Kan I lige bestille den igen? Altså, øh, jeg vil øh, øh, få øh, Nu er det mig herover Undskyld, det er jeg ked af. Øh, kan jeg lige få jer til at bestille øl igen? Så sådan, okay, jeg, jeg det er jo folk, jeg kender godt, det her. Jeg troede, jeg troede vi egentlig havde klaret af, hvad, hvad er det for et program, vi laver. Så der blev faktisk. Så var jeg sådan. Stop, stop, stop. Jeg kommer ikke, jeg kommer ikke til at, at, at bestille en øl for tredje gang. Det er fuldstændig lige meget. Vi sidder på et sted, på et tidspunkt kommer der en dag med en øl. Der er ikke nogen, der har brug for at få at vide, at vi har bestilt den. Altså, mm. det, det... Ja. altså jeg, jeg, jeg var sådan. Jeg kunne mærke, at jeg sådan var lidt, øh, lidt rasende de næste 10 minutter. Også sådan jamen sådan... ja, det, det, det mig sådan... Jeg skulle lige sådan finde tilbage, ja. for at vi sådan kunne, kunne, lave noget godt igen. Altså, jeg har, jeg har sådan virkelig aversion mod, når det bliver for opsat, og jeg kan rigtig godt lide at være ærlig, og jeg kan godt lide... Ja, og, og, og ikke beslutte på forhånd, hvordan Altså, kan du også fornemme, når folk svarer det, du kan mærke på? Det er sådan en ting, jeg har. Jeg kan nogle gange så kan jeg mærke på folk, at de siger ting, fordi at de føler, at det er det rigtige at sige. Ja. Altså, frem for bare at sige det, de mener. Ja, klart. Ikke? Altså, jo. eksempelvis, altså den der ikke? Jo. Men der er også det mediebillede, altså, fremmer de i øjeblikket, at vi alle sammen skal være korrekte og på den rigtige måde og agere på den rigtige måde. Ja, altså, men jeg, det, synes... men jeg tror, folk kan mærke om noget er ægte øh, eller ej. Altså, mm. Og det, det vigtigste for mig er, om om, jeg, om, om om det føles rigtigt i min mave. Mm. Og, så, og så, så antager jeg, at dem, der skal se det, de ligesom... Ikke har, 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 at de også godt kan forstå det, jeg laver. Mm. <laughs> at jeg ikke behøver at sådan dumme det ned mm. og, og sådan tage dem i hånden på en eller mm. anden måde. Og, og, så er det netop også at finde balancen, så, så, det ikke lige pludselig bliver ugennemskueligt eller bliver en lukket klub. Eller, mm. eller sådan, ikke? Men hvordan er, hvad er din historie egentlig? Altså, fordi normalt så plejer det altid at være sådan lidt, åh, oh, du vil starte med historien om en eller anden, og så bliver det sådan lidt. Men, men jeg er rent faktisk interesseret i at høre, sådan, hvordan, hvordan startede det egentlig for dig? Altså din karriere? Har du altid været sjov? Jeg havde en idé om, at jeg skulle underholde. Først gik, jeg, troede det var skuespil, så var jeg mere sådan noget entertainer. Jeg prøvede at være lidt konferentje ved nogle ting på min skole, og okay. lavede lærersketch og sådan noget. Og så, ja. så med par rykker, og så, så på et tidspunkt fik jeg formuleret det til noget stand-up. Øh, og så gik der halvandet år, altså, hvor jeg sådan afsøgte forskellige kroger af journalistikken, om det var det, jeg skulle. Øh, samtidig med, at jeg tænkte, at jeg skulle, at jeg skulle prøve det der stand op. Og jeg havde en idé om, at jeg godt kunne finde ud af det, men det skulle fandme også være godt. Mm. Det skulle, øh, jeg skulle ligesom bare starte ud med min allerførste optræden og gå udenom alle klichéer og mm. øh, gerne imponere de andre komikere og sådan. Øh, mm. og, og tog, tog meget langt til løb fordi jeg nok også var lidt, lidt bange for det i virkeligheden. Men det var, ikke, det, det var, sådan, det var noget, vi ville i gang med. Og, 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 Hvor gammel var du øh, jeg var 21, da jeg, da jeg tog mig sammen til det. Mm. Jeg dækkede øh, DM i stand-up 21 med... Nej, nej, nu okay. lidt. <laughs> med... <laughs> Nå er du Ja. <laughs> ja. 0.1 lidt <laughs> uh, med noget radio, jeg lavede på sådan en uh, daghøjskole. Ikke? Okay. Um, og så var jeg sådan, okay, det er niveauet. Mm, uh, jeg, skal være, jeg, jeg, skal stille op til næste år, <laughs> og så være i top 5. Okay. Uh, og så er jeg blevet nummer to. Så der er noget af mit, mit første mål. Fedt. Uh, og inden DM var afgjort, der var jeg kommet, der havde Carsten Eskelund og Rune Klan valgt mig som åbner til deres øh, næste klubtur. Så da jeg havde været i gang i et år, så, så følte jeg egentlig, at jeg var ret godt kørende. Fedt. Altså uden at jeg på nogen måde, at det var en karriere eller en levevej, men, men, men vi havde virkelig blod på tanden. Jeg kan huske den første aften på den der tur, hvor jeg havde været op og optræde, og så i pausen, øh, efter pausen, så stod jeg ligesom stor så Karsten Næsklund og Rune Klan øh, lavede standup med en faderlig hånd. Der, der følte jeg, sgu mit liv, det kørte ret godt. Altså. Ja. Øhm, og så, så havde jeg ligesom 10 år, hvor, hvor jeg egentlig øhm, opnåede alle mulige ting. Øhm, en masse delmål øhm, og, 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 og fik jobs på, på en masse redaktioner, mm. øhm, men ikke sådan for alvor brød igennem selv før dybt været lidt tilfældigt landet i skød på mig. Og så, så var der sådan en måned, fra der lå sådan en dummy til... Øh, vil du være værd? Okay, jeg, var, jeg var, egentlig bare med, med at Har de givet det navnet dybt Nej, det hed, Fuglen... sådan, det, hed, det hed uh, fuglen. Er det rigtigt? Ja, okay. Og, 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 jeg var med på holdet og, og, og skrive sammen med, med, fuglen og sådan noget. Men uh, så, uh, så fik han tilbudt øh, uh, tandbørsten. Og så... What a mistake. Så blev jeg ringet op af producenten, som sådan... Har lyst til at være vært? Jeg vil gerne have dig som vært, og Sule vil også gerne, og de vil gerne lave programmet. Og så sagde jeg, hvad siger fuglen dog til det? Og så ringede jeg til ham, og så... Han har æret sig lige Det har han sikkert, men vi lavede en god aftale, uden at afsløre for meget. Men det har heller ikke været det samme, uden dig jo. Altså, det er jo blevet populært, fordi det var dig jo. Altså, jeg, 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 jeg føler i hvert fald øh, helt klart, at jeg ejer succesen. Mm -hmm. Jeg er meget taknemmelig for, for det skub, det var. For jeg tror, at, at jeg manglede et... Jeg ved, jeg manglede et projekt at brænde for. Jeg var sådan bevidst om, at jeg er nødt til at lave noget andet end bare stand-up, hvis jeg sådan virkelig skal nå ud til mm -hmm. flere. Men jeg kan bare rigtig godt lide at lave stand-up. På en eller anden måde landede der et program skud på mig, som var stand-up, uden at være klassisk stand-up, som kunne noget andet også. Mm. Og hvor jeg også det kom, egentlig kunne bruge de andre evner, jeg har, inden for sketch, uh, comedy og og, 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 og og alt sådan noget. På, på en eller anden måde, ved et tilfælde landede jeg lige på min, på min rette hylde. Det virkede øh, som en legeplads. Fuldstændig. Og jeg var også, det tændte også et, et vildt drive i mig, og sådan, jeg tog virkelig er ansvar for, det, det er mit, og det er mig, der skal udkomme med det, og det skal være rigtigt for mig, og jeg havde altså boksehandsker på, hver ja. gang nogen ville blande sig i noget, og sådan, altså, altså det var virkelig sådan, øh, ja, en kæmpe, kæmpe fed rejse, som har udviklet mig helt sindssygt. Er det altså, ikke fantastisk at kunne tage på arbejde, og så bare skabe? Altså, jo. Kunne få lov til bare at skabe ting fra bunden af? Altså, selvfølgelig, der var også nogle elementer af kommentering med i så so klips og sådan noget, ikke? Men, ja. Men altså, skabe noget. Helt vildt, og... og at skabe noget, som, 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 altså, som virkelig føles sjovt. Altså, mm. jeg, jeg er virkelig tilfreds med det, jeg sendt afsted fra, fra første program. Mm. Og den, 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 den følelse har jeg ikke haft med noget, jeg har lavet tidligere. Mm. Altså, altså udover selvfølgelig mit, mit, mit stand-up, men hvis jeg har været med i, i forskellige andre tv-ting. Har du haft sådan, så har det også været tit været i andres hænder, så er det måske mig, der spillede en sketch, og sådan nogle andre, der sad i klipperum og tog beslutninger. Så tror jeg også, det har jeg også med i bagagen til sådan mm. at lave min egen lille kontrol. Øh, altså, det er en leg, men, men, men jeg tager alle beslutningerne. Mm. Har du haft øh, nogle tanker omkring sådan, de mennesker, du, du, du har ramt med, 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 det, du laver? Fordi du er meget sådan, dit udtryk er meget folkeligt. Altså, der er mange, der kan relatere til dig. Ja. Altså, du er ikke sådan en... Øh, en komiker, som sådan... Øh, du er ikke sådan en øh, lazerammer-type, vel? Der er, sådan, er meget sådan lidt elitær. Nej. På, på den måde. Ikke, at det er negativt. Nej. Det ene eller det andet. Nej, nej. Men hvad er dine tanker omkring det? Altså sådan dit brand og din person. Altså er det noget, du tænker over, eller er du bare... Nej, jeg, jeg, jeg kan godt lide at ikke tænke sådan i målgrupper. Mm. I hvem vil jeg gerne ramme. Mm. Øh, ja, jeg har fx ikke regnet med, at... at 10-årig ville råbe forfærdelige catchphrases af mig på gaden. Hvordan det? Min pik er hård, som var en af de første ting, der sådan blev stort. af øh, knaldperlen fra kongerne af den ene og den anden by. Øh, det, det, var ikke meningen. Og det er bag, ikke? Jo, men det er faktisk... Det, det, er hans egen. Det er ikke noget, der er i, i mit univers. Det ah, okay. er Fitmans bag, men det er ham. Okay, ja. Okay. ja jeg, jeg kendte ikke engang til det der fedt mands bag, før, før jeg begyndte at lave programmer. Men, <laughs> men jeg, jeg besluttede ret tidligt, at det her skal ikke være et program, der uge efter uge øh, sviner reality til, og sviner dem, der ser det til, og mm. siger, I alle sammen nogle idioter. Yeah. For det første så er det, det er bare uinteressant. Øhm, og øh, ja, det, det er meget mere øh, sjovt. Og, og, og det er heller ikke sådan, at nu skal jeg tage hensyn til alt muligt. Det, det, er, bare, det er bare ikke en interessant øh, præmis. Jeg tror jeg bliver, bliver, bliver træt hurtigt. Ikke? Mm. Hellere finde glæden til, og kærligheden til at sidde og se det her. Altså. Hvad, med, hvad med frygten for at... Eller er der en frygt for at være så altså, træde nogle år tæerne? Det kan jeg mærke med mig selv, og den her podcast nu her, den er vokset, og der er sådan en 800.000 downloads om måneden nu, så det, ja. det er sådan for... At nogle gange, når jeg ser tæerne, så er det sådan, hold da kæft, du er lige pludselig, så er der mange, der lytter. Jeg, kan ja. godt, jeg kan godt mærke sådan et pres på, at jeg skal passe på, hvad jeg siger, og min trang til at efterredigere, at jeg kommer til at sige et eller andet, jeg måske synes, tænker, kunne fornærme nogen. Ja. Altså, den, den stiger i mig jo flere, der ser med og lytter med. Ja, klart. Du har jo haft mange flere, der har haft øjne på dig i ja. De programmer der. Ja. Har du været nervøs for at træde nogle overtagerne, eller Nej, Nej. Men, men jeg mærker selv efter i maven, når jeg ser det, vi har lavet, mm. Og er der også nogle gange øh, siddet i klipperet og sagt, ej, den, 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 den skal ud, den der. Ja. Øhm, men men øh, har også altid overproduceret meget. Vi kan i hvert fald altså, skære en tredjedel af optagelsen fuldstændig ud. Okay. Kun have mørbraden tilbage. Og der kan man jo også smide noget, hvis det er sådan, ej, der rammer sig ikke lige tonen helt. Eller sådan. Hvad er mørbræden? Jeg kan jo også, jamen, det er at, at, at øh, skære alt ligegyldigt væk. Der skal, ikke, der skal ikke et eneste øh, kedeligt eller usjovt minut med mm. i det her program. Øhm, så bare skær ind til benet, simpelthen. Og det, det kan... Det, når, altså, men, men en måde, hvor der stadig er plads til masser af leg, det er bare at overproducere. Mm. Og så kan jeg jo også, hvis jeg er i tvivl om en, om en joke, jeg vil, hellere, jeg vil hellere underforklare end at overforklare en joke. Mm og så går jeg ind og prøver den, og så kan det jo godt være, at jeg finder, okay, den, den var for kryptisk, så klipper vi den bare ud. Mm. Øhm. hvorfor, så, hvorfor så et rejseprogram nu? Jamen, det, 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 det udspringer jo med, altså af, af mm. øhm. han skal... Han skal han, jamen, ja, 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 det var simpelthen bare øh, en vision. Altså, jeg kunne bare se det for mig. Mm. Øhm os, der sidder et eller andet sted og brækker os af grin, og, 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 og topper op med jokes på det, han siger. Mm. Øhm, jeg har faktisk altid tænkt, det lyder som fedt arbejde at lave rejseprogram, men det tror jeg i virkeligheden ikke, det er, fordi jeg tror måske heller jeg vil rejse, end at arbejde, når jeg er ude at rejse. Altså, mm. jeg, tænkte, jeg tror, det bliver meget sådan, så skal man ud 12 timer om dagen og stå og sige, og, her, og så er der så mange indbyggere i den her by, og ved, det, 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 det synes jeg faktisk... Øh, Nej. Øh, ikke lyder særlig fedt. Men hvis nu, at man kunne... Altså... Jamen, jeg ved ikke. Jeg tror, da jeg så fik den idé, så, så synes jeg, det lød, øh, det lød så fedt. Så og den så, der sådan store, store hvad hedder det, strategi og målsætning med programmet har ikke rigtig været der fra starten af? Eller sådan, det har bare været, lad os tage ud og se, hvad der sker. Jeg var sindssygt heldig, at... det øh, lyder svær at sælge. <laughs> jeg var meget heldig, at, at det var sindssygt nemt at sælge. Jeg har sådan okay. efterfølgende haft uh, uh, pitchet andre ting ind, hvor um, virkelig, altså, det er virkelig uh, en helt anden og længere proces. Ikke? Og jeg, så prøver jeg at arbejde videre og vende tilbage. Det her var sådan, prøv at høre, jeg har den her idé, jeg ved, det bliver godt. Jeg til Stockholm også med, bum, og vi vil gerne rejse afsted om, om, om fire måneder. Og, uh, og så fik jeg altså uh, på min passion for det, og på Stockholm og, og, og mig, med vores navne fik jeg det solgt. Og så, øhm, inden vi rejste afsted, så redaktøren og jeg fik så udviklet selve formatet med, hvorfor er det egentlig, vi er afsted? Og så er der det her med Stockholm, der er egentlig øh, bedst, at faktisk ikke gider at rejse. Og alt det der, det, det kom på. Det kom på som sådan, når vi skal jo også finde på en undskyldning for, hvorfor det er, vi er ude at rejse. <laughs> Optag. så det er sådan måske en lidt omvendt måde at få, få idéer på. Ja. Øhm, hvordan man, hvor, hvor, ja. hvordan sender man, et program ind? Altså, fordi det lyder som om, at det er en stor del af dit arbejde, det er ikke kun at stå på en scene eller foran et kamera og være sjov, men du er også selv ude og sælge, altså ja. sælge programmerne ind, simpelthen. Ja, ja. Jeg, jeg kan jo godt lide at, at, at lege, mm. og jeg kan godt lide at gøre det på den måde, jeg synes, der føles fedest, og jeg kan godt lide at udvikle det hen ad vejen, mm. øh, så jeg kan godt lide, at så få mennesker som muligt øh, blander sig. Mm. Andet end dem, jeg har ansat til at blande sig, fordi... Vi, vi leger godt sammen, så, så mener. Så du siger til de rige, rige gamle mænd, jeg vil godt have jeres penge til at producere det her, men I må ikke blande jer. Det, nej, det siger jeg jo ikke. Det okay. siger jeg jo ikke, fordi at, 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 det kan man jo ikke bare. Men, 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 men det er egentlig også bare sådan, når jeg ser på mig selv udefra, mm. det er ikke sådan, fuck jer, yeah, giv mig jeres penge, I skal bare blande ud. Af. <laughs> det er mere sådan, når jeg sådan kloger mig på, hvordan jeg fungerer, så er jeg jo blevet producent for at, at der ikke er en producent, der bestemmer mm. over, hvad vi skal gøre, eller hvad vi skal bruge pengene på, hvordan. Men så er der også det næste led, er jo så dem, der sidder og har, har pengene. Og ja. <laughs> de skal jo selvfølgelig også kunne mærke ideen. Ja. Øhm, om verdensmænd, der var det ved at sige, det var en kæmpe, kæmpe tillidserklæring, ikke? Ja. Og, og, og det er ikke et, et, sådan et, et særligt billigt program at lave, og jeg havde ikke produceret noget stort før. Mm. Så det, de to tog en kæmpe chance. Øhm, og, og jeg vil også sige, at, at da vi så havde de her studieoptagelser, hvor publikum ser de klippede programmer, mm. og vi putter resten på, hvor det så først rigtigt er der, programmet giver mening, mm. der vil jeg altså sige, at redaktøren og den, øh, den daværende Zulu-chef, øh, de, de så enormt øh, lette og glade ud, <laughs> da, da de kom ud backstage. <laughs> altså, de havde sådan en eufori, altså, at om på en eller anden måde kunne jeg godt mærke, okay, de har alligevel også, de har haft noget for spil, ikke? <laughs> Altså, de, de er sådan... Og altså så uh, uh. først, så er vi ude altså, at rejse. Altså det der med sådan, at, ja, ja vi er ude at rejse. Du kan så skal kan ikke I rigtig, lige lege bremen bagefter. Du, du kan ikke gøre noget. Nej. Vi er væk. De har sendt en tilrettelægger med for at prøve at holde, hold, holde snor i mig. Ham bokser jeg så med derude, ikke? Og, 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 og de, jeg, ham at, at de, de melder han tilbage. De er helt ja, altså, Jamen jeg har sagt, at han skal spørge Stockholm, om han er bange for hunden. Det gider han ikke, du ved ikke? Altså så, <laughs> så, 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 så på den måde... Så, så forstår jeg godt, hvis det ikke er nemt at være at være min, min redaktør, ikke? Mm. Øh, Og det, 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 det kræver i is tror jeg. Men jeg tror også, det er sådan, at jeg udkommer godt, ja. fordi at, at, at det er det lejen, jeg tænder på. Og det er, det er øh, altså, hvis, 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 altså... nogle gange kan boksekamp også være sjovt. Det kan der også komme noget kreativt ud af, ikke? Ja. Men det er mest på den der måde, hvor nogen siger, der er noget, jeg ikke må, og så gør jeg det alligevel. Altså, det, jo, mm. ja. det, kan jo også være problematisk, hvis dem, der siger, at man ikke må gøre noget, er, er, er dem, der har, har pengene. Mm. Og man selv skal sælge noget ind til mig næste gang. Ja. Vil, du, vil, vil du stadig lave stand-up, øhm, Det vil jeg gerne. Er der penge i det? Øh, ja, mm. det er der. Jeg har ikke øh, lavet, Jeg lukkede min firmakalender, da jeg fik øh, min søn for tre og et halvt år siden, fordi at, øh, jeg synes, jeg har, har rigeligt med, med, med det tv, jeg laver. Mm. Øhm, men, men, men min, min, min sådan, øh, kilden i maven er, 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 er lige så stor ved at lave det her, som ved at stå på en scene. Altså, okay. øhm, jeg får ikke i samme grad stand-up-idé eller lyst til at lave stand-up sådan jævnligt hen, som jeg gjorde før, Mindre jeg sådan får en idé til et stort one-man-show. Mm. Ellers så, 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 arbejder jeg mest omkring øh, tv-ting. Men, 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 det er til gengæld altid... Det har altid publikum med på en eller anden måde. Mm. Altså, det, det, Bliver man ikke sløv, hvis man ikke sådan får trænet det der? Nej. Stand-up der? Nej, det er noget, det er noget stand-up-komikere går og siger til hinanden for at, at syge dem selv ud. Okay, hvordan det? Nej, jeg er, ikke, jeg er en måned, jeg er rusten, jeg er rusten, jeg tror, jeg kan grænset rusten, det er, jeg, jeg er nødt til at gå ned og lave fire caféjobs før det der firmajob, jeg har på fredag, Jeg Hvorfor laver man så de der caféjobs der? Det gør man også for at, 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 at udvikle sit stand og for at hygge sig. Ja. Uh, uh, så man ikke står på den store scene og... og du står og leger, ja. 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 Øhm. Men... men men jeg er også blevet meget mere målrettet. Mm. Jeg har jo den luksus af, at jeg faktisk kan sætte en række prøveshows op, hvor folk, der gerne vil mig, kommer og se mig stå og lege med idéer. Og mm. så har jeg brugt ti år på at øve mig i at bruge en telepromler. Og det lyder måske helt vildt tørt, men mm. det er det vildeste hack for mig. Mm. Og også for showet. Altså at gennemarbejde, skrive, så jeg har tre kvarter, en time, som jeg ikke overhovedet har prøvet at sige før, mm. og så fylde en sal, og så øh, kan jeg læse det op meget mere naturligt, end hvis jeg ville aldrig nogensinde kunne huske en time, jeg overhovedet ikke har prøvet at sige. Nej. Så ville det være sådan et øjeblik, og hen og kigge i noter, hvor kom jeg fra? Altså. Ja. Så det er virkelig sådan en vild turboknap. Mm. Så derfor laver jeg heller ikke specielt mange... Øh, men, men hvad er sjov, er jo forskelligt, ikke? Altså, du, der er vel forskellige måder, du reagerer på publikum på? Og Helt sådan noget, sikkert. Eller sådan Helt sikkert. Pauser. Og... Selvfølgelig. Men alle, alle de idéer, jeg har, jeg har, jeg har gået og, og alle de små, og, og ekstra idéer, ud fra den idé, så den er den og den og den, er, så kommer man den vej og den vej. Sådan, der, der er, der, der er vanvittigt mange ting mm. at huske. Ja. Øh, det er forskelligt, hvordan folk arbejder. Ikke? Der er mm. også nogen, der bare har en idé og går op og åbner hjernen. Mm. Øhm, jeg er mere sådan en, der går sommer summer sindssygt lang tid. Mm og så skriver noter ned, og så på et eller andet tidspunkt så sætter jeg mig og arbejder. Mm. Decideret på det. Hvem må du sætte op til? Men da jeg var... Hvem var jeg sat op til? Øh, Frank Vam, Ja. Untens Bang. Øh, Lasse øh, hvem, hvem har jeg helt i starten? Jeg har også, jeg, altså, jeg, jeg var fan af stand-up, da jeg så det første gang i, 96. Uden at jeg tænkte, det er noget, jeg skal, ikke? Det var jo Jan Gindberg, Thomas Wivel, Mette Lisby, Mads Vangsø, alle mulige. Ikke? Ja. Kasper Christensen. Ja. Jeg kunne godt tænke ja. mig at se Kasper Christensen lave et stand-up-show. Det tror jeg nok aldrig, man får ham til. Jeg tror, han har mistet interessen, og jeg tror også, at jeg gerne vil sige, jo, så tror jeg godt, man kan blive rusten. Jeg tror du det? Hvis man ikke gør det i 15 år. Ja. Mm. Der er også meget øhm, spil, ikke? Når man har bygget sådan en... Helt altså sådan en persona op, og så ja. bare stillet sig op på en scene, og så går det bare galt, ikke? Jeg tror sagtens, han, jeg tror godt, han, han kunne gøre det, men, men jeg, tror ikke, jeg tror, at det arbejde, han skulle lægge i det, det gider han ikke. Mm. Uden at jeg, jeg kender ham ikke sådan vildt godt personligt. Øh, jeg har hilset på ham nogle gange og sådan noget. Mm. Kæmpe respekt for, for, for alt det, han har, han har gjort øh, opnået, og opnået. Og, øh, og, og, og al den risiko og sådan Ja, ja, altså kæft, han har lavet mange forskellige ting, og virkelig kæmpe floppet med noget, og så noget bare virkelig... Altså... Ja, jeg tror, han, han er sådan... Øh, han virker sådan sprudende ide idéri, ikke? Hvordan håndterer du selv. Men, men jeg, ja, jeg tror jeg ikke, jeg spejler mig i hans karriere og tænker, ej, det gad jeg godt. Jeg tror jeg heller, altså... Altså... Er nu er han jo så... Øh, cowboy, men hvis man så lidt længere tilbage, <laughs> så tror jeg jeg, jeg, jeg har i hvert fald nogle gange tænkt om, okay, hvem, hvem ser jeg mest op til? Okay, jeg tror heller jeg vil... Øh, jeg tror heller jeg vil, vil øh, sælge lige så mange live-billetter som øh, Anders Maddelsen eller Mikkel Øndal, end jeg vil være natklubejer. Altså sådan... Ja, ja. Øh, <laughs> <laughs> altså, men, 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 det, men, men jeg har kæmpe respekt. Det er han jo heller ikke mere. Nej, det er han heller ikke. Nu har han, nu er han korporat. <laughs> men, men, han har gjort det så godt, at han er fucking ja, ligeglad, ikke? Altså... Det tror jeg, ja, men jeg, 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 er kæmpe, kæmpe starstruck og kæmpe... Altså, øh, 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 ja. Jeg kunne godt han, tænke mig, at øh, altså en eller anden dag at, at nå sådan et sted hen i livet, hvor man bare er sådan ægte ligeglad. Altså, hold ja. kæft, det må være fedt, ikke? Altså, bare, bare sådan... Jeg tror ikke, han er ligeglad. Nej. Jeg tror, han er... Jeg tror, han går, jeg, jeg, jeg tror, han går meget op i, i, i hvordan, hvordan han... Øh, virker, hvordan folk opfatter ham. Og sådan, det tror jeg faktisk. Mm, jeg, tror, gør jeg, du jeg, det? Jeg, jeg, tror, han har haft behov for ligesom, at komme ud med nogle ting og, sådan, og, og ændre folks opfattelse af, hvem han er. Og, nej, nu er jeg faktisk en anden. Nej, nu er jeg... Men gør du ikke er det? kristen, nu er jeg cowboy. Altså, gør Tobias dybighed, ikke også det? Altså, man, du passer vel på dit brand af, på en eller anden måde. Altså, men er det bare ren og skær fra mavefornemmelsen og sige sådan, jeg gør ikke det her, fordi det føles forkert? Eller... Ja, Mm. Men det har jeg til gengæld også gjort, at jeg, der er altså, der, jeg, altså, fandme, der fandme lidt, jeg har sagt ja til. Mm. Altså, og det tror jeg så er mit problem, inden, inden, dybt af landet skød. og der sagde jeg også nej til alt muligt, fordi det ikke føles rigtigt. Så, man kan, mm. altså, så, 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 så min vej til succes er, er ikke nødvendigvis, en anden kan følge. Altså fordi... Ja. Altså virkelig... jeg, jeg har virkelig været meget bevidst om, hvis... Hvis det ikke føles rigtigt i mængden, får jeg heller ikke noget ud af at gøre det. Fordi mm. jeg kommer til at sidde og se tvær ud inde i tv. Kigger du hvis, efter jeg den... igen, hvis jeg ikke er med på lejen. Hvis jeg synes, det er et dårligt program, så kan jeg ikke tænke, det vil også være godt for mig at komme mere på skærmen. Mm. Kan du være tilfreds? Men, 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 men selvfølgelig, ja. ja. Kan jeg være tilfreds? Ja, altså sådan, er, du, er, du til, er du tilfreds med, hvad du har nået indtil videre? Eller, eller har du sådan trang til, til at ville mere og større ting og bedre ting? Og sådan... Jeg er tilfreds. Øh, og jeg kæmpe stolt af det er det og det og det føles også øh, ofte sådan uvirkeligt eller som om jeg har ramt en jackpot eller et eller andet. Nej. Samtidig med at jeg også føler at jeg har øh, arbejdet hårdt og fortjent det. Okay. <laughs> øhm, så en jackpot så du føler ikke helt du har fortjent det nogle gange altså... og... Nej, det er ikke sådan jeg pisker mig selv. Jeg har ikke fortjent det. Men Nej. jeg jeg har ikke øh... Jeg tror ikke, da jeg var 20, at jeg tænkte, at jeg skulle bo i et hus. Nej. Altså, eje et hus. Hvad det er vildt nok. <laughs> <laughs> altså, der, der var barn, vi havde ikke engang en bil. Altså, vi boede, vi, boede, vi boede fire mennesker i en tovalgts Altså, ja. jeg, har ikke sådan... Jeg har ikke, ikke, drømt om, men hvilken bil skal jeg have, når jeg bliver... Altså, jeg, skal have bil. Altså, altså, jeg tog kørekort som 22-årig, fordi jeg begyndte at optræde lidt og sådan noget. Så på den måde ja. kan det godt føles uvirkeligt. Hov, men, men, jeg her. Ja, fuldstændig. Ja. Ja. Men, men, slet ikke på sådan en måde, hvor jeg ikke under mig selv det. Mm. Øh, eller ikke synes, jeg har fortjent. Hvad fanden var det? Men, det var, men, jeg tror, men, det var Rasmus Sebak. Jeg tror, jeg hørte det eller med, at det var først for, sådan, for nylig, da han, han købte den der kæmpe kasse, som han bor i. Ja. Så var der min store der fortalte om, at sådan, hans manager måtte sige altså du er sådan, fat i ham, så du, du er den største popstjerne i Danmark, det er sådan ja. noget, fem år siden. Sådan noget. Ja. Du bor stadig i din anden lejlighed på 60 km. Ja. Nu skal du lige til at... Ja. Prøv lige at... <laughs> har, har, du hørt om inflation? <laughs> ja. Prøv lige at bruge nogle af dine penge, ja. altså sådan, lev som en... Uh, lev som... Men det er også det, der med... Sådan... Der, jamen, der, tror jeg til gengæld, at, uh, at jeg har gerne væk fra den lille pislejlighed så meget, at jeg, at jeg allerede havde kaskredit, mens jeg uh, studerede <laughs> og boede hjemme. Altså, jeg, du ved, bare Penge på pizza og takse og byture og sådan noget. Ja. Øhm, så der er, ja. tror jeg, er meget sammensat menneske på den måde. Er der sådan, er der sådan konkurrence mellem jer og Hvem laver de største shows, og hvem tjener flest penge, og hvem går det bedst for og sådan noget? Sådan, altså, er der lidt sådan en jalousi, og kigger man over på de andres græs, om det er grønnere? Selvfølgelig, men det jeg tror især, man gør det, hvis man ikke er tilfreds med, hvor man selv er. Mm. Men, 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 men man har da fuldstændig styr på, hvad alle andre har solgt af billetter. Har man det? Ja. Okay. Men, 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 det er ikke sådan, at... det er ikke sådan, at vi sidder og snakker om, hvor mange penge du tjener. nej, nej, nej. Men, men ren nysgerrighed. Nå, okay, okay, han kommer op på det. Fuck, ja, ja. Men, men, men jeg, jeg tror, det er meget personligt. Jeg, jeg, tror virkelig nu, altså, mange komikere er jo, at de fleste af os er også, er jo, er jo super usikre. Altså, så... så jeg, jeg tror, der er mange, der måler sig alt for meget op mod hinanden. Jeg ja, tror, det... at nogle gange har jeg også blevet overrasket over, hvor store komikere der egentlig kunne være ret usikre. Eller sådan... Det er sådan, okay, sådan okay, forsøg, du har ikke... det der kørende for dig. Hvorfor fanden går du op i det? Eller sådan... Ja. Altså... Øhm, jeg, jeg kan godt have sådan... Jeg, jeg har ikke sådan... og oh, oh, så solgte ham der 120.000 billetter. Hvorfor solgte jeg kun 40.000? Men, men jeg kan godt sådan... Hvis jeg regner med at sælge 40, og så har jeg solgt mindre, og så ham der, han solgte faktisk mere under de samme vilkår, mens der var pandemi, eller et eller andet, så, så, kan jeg godt tænke, jeg ligger ikke der, hvor jeg gerne vil ligge. Okay, hvad kan jeg gøre selv? Hvordan kan jeg bruge det konstruktivt til, at næste gang, jeg tager ud, så, så laver jeg noget, der kæmpe meget, mega endnu større. Men hvad gør du så? altså for at få mere interesse omkring dit navn? Hvis du ikke føler, du er, hvor du skal være, for eksempel. Ikke, at jeg siger, at det er sket, men... Nej, men, der, der, hvor jeg er lige nu... The game plan. Hvad lige, vil lige, du gøre? Lige nu har jeg været meget i kontrol med alt, hvad jeg har lavet. Jeg har ja. ikke sagt ja til noget andet. Det er ret... Altså, jeg er så, meget bæret, så, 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 du sidder her. <laughs> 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 Nå, det, er det mig fedt. Jeg, jeg har... Jeg, altså, jeg... Jamen, jeg, nu, øh, du nu, skal du... bare vide, altså, jeg har sagt nej til alt. <laughs> det, det øh, jamen, det skal du også. Skal du også. Nej, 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 jeg siger nej til alt, så er det mere sådan... Jeg tror mere, det er medvind i tv-programmer og sådan noget. Mm. Altså, altså, sådan noget her, det, det, gør jeg bare, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Det, mm. der, er ikke, der ligger ikke nogen karrierestrategi bag. Nej. Øhm, du spurgte mig, så gik jeg ind og tjekkede, hvad er det? Hvem har ellers været med? Mm. Øh, nogle, jeg kender, også nogle, jeg ikke kender. Det virker interessant. Øhm, og det gider jeg godt. Mm. Øhm, hvis der har været øh, tre øh, på listen, så tænkte jeg, nej, det kan jeg måske ikke lige se mig i. <laughs> jeg Men jeg, jeg tror mere, at undgå <laughs> <laughs> jeg, tror mere, jeg tror mere, at det var helt, helt, da jeg var altså fuldstændig ukendt at blive tilbudt at være med i nogle tv-programmer, hvis, altså, hvis, hvis, jeg ikke synes, det føles rigtigt, selvom at det kunne gøre et eller andet, så, så altså, jeg tror mere, det er sådan noget. Mm. Hvor jeg så også altså i efterrationalet, måske også tænkte, okay, nu er det, kunne du også godt have sagt ja til. Og det havde, var du ikke død af, vel? Mm. Tror du, det er du havde den hvor du var, hvis du ikke havde altså, fuldt din gut feeling? Fordi det virker som om, at du igennem hele din sådan, karrierevej, som har været succesfuld, ja. har fulgt din mavefornemmelse. Ja. Hvis du ikke havde fulgt din mavefornemmelse, havde du så haft mindre succes, tror du? Eller, eller så har du måske bare været mere ulykkelig, eller, eller hvad? Fordi, når man er sådan en person som dig, man bliver jo hævet i, tænker jeg, fra højre og venstre, og brands og sponsorater og tv-stationer, og vil du ikke lige være med i Paradise som medvært, eller vil du ikke, altså du i? Ja, ja. alt sådan noget der, ikke? Jo. du har gået helt galt jo, hvis du ikke... Helt sikkert. Og jeg føler også, at nogle af de interne kampe, jeg har taget på vegne af programmet Dybbad, at det har været sindssygt vigtigt. Mm. Hvordan det hun er lige kan komme på det. Okay, det bedste eksempel, jeg lige umiddelbart kan komme på, det er, at, øh, at de fandt ud af, at, øh, at vi altid havde en stigende CRK. Mm. Og øh, vi, vi skulle lave et program på 20 minutter. Det var det, vi havde tur love. At det kunne vi godt gøre på en uge, lave 20 minutter, der, der var godt. Ja. Så siger de, øh, hvis nu er programmet lidt længere, så bliver snittet højere. Det er folk, hvis job er at sidde og, og, og kigge på skemaer, okay. <laughs> som tænker, tænker på en anden måde, end jeg gør det, i hvert fald. Men de, var sådan, de har en stigende kurve, så hvis de bare lige fortsatte fem minutter mere, der hvor der er flest seere, oh, så vil det være godt. Så ville det være godt. Mm. Øhm, <laughs> er rigtig godt. Ja, ja. Og det griner vi jo meget af. Okay, skal vi så bare lave 6 timer, så får vi en million seere. Øh. Men, men der holdt jeg fast i, vi vil gerne levere 25 minutter, hvis vi har 25 minutter. Mm. Men jeg vil ikke binde mig til at levere mere end 20. Mm. For jeg vil kunne levere 22. Jeg vil, jeg vil ikke have tre ligegyldige minutter med. Øhm, det, det er det bedste eksempel, jeg lige kan komme på. Og så fik vi stort set lov til at levere. Pff, og det var umuligt for dem at arbejde med i deres flow. At nogle gange var programmet 19 minutter, og nogle gange var det 34. Åh oh shit, mand. Øhm, så det skiftede længe hver gang. Og de privilegier har jeg holdt fast på, så længe jeg overhovedet kunne tage med over i verdensmænd, og nu, nu kan sige, prøv, det, nu skal du være så altså bare, ja okay, det kan jeg også godt se Men det er jo en ret langsigtet strategi, du har kørt der, fordi det har holdt kvaliteten oppe i programmerne, men det, det kan tv-stationerne ikke Jeg har helt. ikke sendt et, øh, det, er jo, det er jo fremsynet eller nutidigt på den måde, at det er jo sådan, det fungerer på streaming-tjenester, mm. altså at det, at det stadigvæk er, er en, øh, noget flow, der dedikerer, øh, eller det hvad hedder det. Dedikerer? Nej, øh, det... Dikterer? Dikterer, <laughs> er jo Er jo lidt skørt, men det, er, men det er sådan der. Og så længe der er en flow-flade, så er det jo også virkelig svært at, at få det passet ind. Med reklameblogger og sådan noget, ikke? Mm. Men, men øhm, jeg kan ikke lige komme i tanker om en, en endnu øhm, større kamp. Altså... Hvad med sådan noget flow versus øh, streaming-tjenesterne? Øh, altså... Ja. Øh... Hvad tænker du om det? Er du, er du glad for Netflix? Og, altså, du ja. kommer jo fra Flow TV. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget du har, har leget med, med streamingtjenesterne endnu. Øhm, altså, jeg synes jo altid, det er spændende at, øh, at ikke kun have én aftager til det, jeg laver. Så jeg har da drukket kaffe med alle mulige, og jeg har jo lavet dybere sofaer på SIE, mm. deres streamingtjeneste, mm. som, så, som er, er et format, der er tænkt til, til nettet og slet mm. ikke til flow. Så endte det med at komme på deres flow-kanal. <laughs> <Ja. laughs> øhm, men det var ikke, plan, det var ikke min plan. Mm. Men jeg synes, det er spændende. Synes, det er spændende med, med flere spillere, og spændende med konkurrence. Og, øhm, altså, ja. Hvad tænker du sådan om... om jeg, synes... nu, nu jeg ser jo da sådan lidt som sådan en underholdningsekspert, ikke? Ja. en medieunderholdningsekspert, fordi ja. du er virkelig inde i det der. Sådan noget fremtidens underholdning hvad tror du, der ligger? Hvad tror du, der ligger foran os, hvis du skulle kigge 10 år, 20 år ud i fremtiden? Altså sådan, nu er der også noget artificial intelligence og alt muligt shit, der begynder at bevæge på sig, ja. Altså sådan, hvordan tror du, underholdningen ser ud om, om 20 år? Er det, er det, er det endnu vildere, hvad hedder det, reality-programmer, hvor man bare ser sex fra åben skærm? Eller, det gør man jo allerede lidt, men det er stadig dækket til, ikke? Altså, det, som streamingtjenester har fundet ud af i hvert fald, er, at folk også stadig gerne vil se fjernsyn. Mm. Og ikke kun til Game of Thrones. Mm. Altså, så, så, så øh, reality-genren er ikke død, altså. Men øh, jeg talte med øh, nogle på, øh, på, øh, på Viaplay, mm. som de skiller det ligesom ad. Altså deres, deres, øh, altså, deres flow bliver også vist på deres streaming, men der er rigtig meget, de kun laver til streaming. Mm. Og sådan, så, så er der nogle andre rammer, så behøver man ikke at tage folk lige så meget i hånden, som på flow. og mm. øh, folk har valgt det til, at de er ikke tabt ind på det. Der, det er nogle helt andre rammer mm. for, for underholdning. Det synes jeg er spændende. Og mm. ligesom tænke, okay, hvad er det, vi laver? Og så, og så tror jeg så også, de har det sådan, okay, men så det her, det er stadigvæk god gammeldags øh, flow, så det gør vi sådan. <laughs> hvad er din holdning til sådan noget som, altså nu har du brugt det rigtig meget i eksempelvis, men generelt til, og nu er du blevet far, ja. til sådan noget reality for eksempel. Altså vil, var det en søn, du havde? Ja, ja. Vil du lade ham sidde og se reality dagen lang? Eller, eller vil du tænke, ah, du skal skulle lige have lidt mere, øh, lidt mere øh, ordentlig indhold ind i hovedet? Æh, jamen, det valg, det valgt, er, er, altså, er, jo allerede uh, reelt, fordi at, uh, vi skyder YouTube ud i hovedet på ham, og så en gang imellem, at nu skal du også lige have noget ramachian. nu skal du ikke kun have mærkelige østeuropæiske Familie, der, leger, der, der, der laver I et eller andet med bum, bum, hvor der er sådan er lagt lyd og grafik på, og du bare bliver stimuleret fucking hele tiden, og, og, det, og nu er det den samme familie, men nu er det oversat til arabisk eller eller tysk eller, og det bare sidder. Og man siger bare, hvad er det for forældre, jeg er blevet? Ja, ja, øhm, jamen, præcis, og det er sådan, hey, fint nok hver ting til sin tid. Ja. Øhm, og, og, jeg tror ikke... jeg tror ikke, min søn bliver dum af at, se reality. Jeg tror heller ikke, alle, der er med i reality, er, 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 er dumme. Altså, øhm, jamen, ja, ja, jeg, jeg, jeg er ikke sådan... Øhm, jeg er, ikke, jeg snobbet på den måde. Altså, jeg, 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 jamen, jeg er heller ikke snobbet som sådan. Jeg er mere sådan... Jeg, har sådan jeg en, tænker, at øh... han skal nok kunne, kunne gennemskue det. Og så, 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 så kan jeg sidde og... Øh, det konstruerer det sammen med ham. Det, er bare, det, det eneste problem, jeg har ved reality, det er det her med, at, at der bliver opsat for eksempel kropsidealer, som er sådan lidt urealistiske. Altså så ja. unge mennesker, de får sådan en uhære, altså nu kigger jeg mig selv i spejlet og tænker, hold da kæft, jeg ligner jo ikke ham der nej. fra Paradise eksempelvis. Eller hvis nej, de nej. sidder og, og følger Kardashians på Instagram, så tænker jeg, jeg har ikke alt det her, som de har, derfor nej. får jeg dårlig selvværd. Så kan man sige, hvad er det, der gør, at de får dårligt selvværd? Men det er måske også, at de har nogle forældre, som ikke taler med dem omkring det her, og siger sådan, det er jo ikke sådan, virkeligheden er. Klart. Øhm, øh... du laver programmer, så er der stadig en eller anden... Nu laver verdensmænd, der er noget læring i det, og der er jo noget kultur, og man ser et andet land, og hvordan er det i Japan, og hvordan... Altså, selvfølgelig er det også noget med, at I sidder og drikker nogle bajer, og... Ja. Der bliver fortalt nogle jokes og sådan noget, det, ikke? Men det handler, det handler meget mere om, om mennesker og relationer egentlig, mm -hmm. end det nødvendigvis handler om, om det land, vi er i, ikke? Ja. Men, men der, der er to ting i det Dels så, så tror jeg, at, at reality-programmer også trækker i en retning. Øh, ikke at altså selv, øh, selv DR3 og Ego, P3 og Ego kommer også til at lave sådan noget. Øh, Rige, rige damer i Dubai-agtig reality, men det kommer også til at, at lave en masse, som man vil, vil, vil kalde reality med, med helt, helt almindelige mennesker og forskellige mennesker. Og sådan. Mm. Øhm, noget som som, altså, som jeg synes til gengæld er, at, at alle, alle de der tv-mæssige reality-greb, de går jo igen i nærmest alle typer programmer i dag. Ja. Øh, den måde det virkelig bliver konstrueret, ikke? Mm. Taget igen og igen, og, eller øh, sådan kunstigt sat op, eller de der interviews, hvor de beskriver, hvad der er, der sker, mens der sker, sådan noget, mm. sådan noget overforklarende dumhed. Altså, hvor jeg hvor, hvor, hvor jeg, hvor, jeg tror, mange mennesker ikke vil tænke, åh, oh, det er det til program, jeg sidder og ser. Men jeg synes egentlig, at dem, der laver det, taler super meget ned til dem, til dem, der ser det, ikke? det er fordi, men det er jo sådan... Hvor der synes jeg, øh, mange streaming-tjenester står for en helt anden med alle de øh, vildt fede serier mm. der bliver lavet ikke? det bruger det jo, jeg jo meget mere tid på selv det er jo bare ikke autentisk jo altså det er og det, er det altså, jeg kan mærke på mig selv at sådan, jeg vil virkelig gerne have at at mine børn når de bliver gamle nok til at se nogle ting at de, de bliver eksponeret for autentiske ting altså hvor ja. det ikke er for overproduceret ja. og hvor det ikke er for uvirkeligt så skal du vise dem børnsmænd. ja men, øh, er det du ikke skal regne? Tør. nej det det forstår jeg godt. Der øh, der er min søn skal helt klart ikke se øh, de to afsnit vi lige har lavet i Japan. hvad hvad, hvad, hvad kommer jeg ud for? Øh, jeg får altså tæsk, øh, stokkeslag af en yogamunk og jeg får en meget hård losing af en, øh, en kvinde på en øh, altså er, så er en mod, video, modbetaling ja. på girl, muscle girls club i Tokyo. Hvad altså, det, er virkelig en hård og det, det, altså... <laughs> Jamen altså, jeg kan kun sige, at øh, de to første afsnit, jeg har ikke set noget klippet endnu, jeg kom hjem for tre dage siden, de to første afsnit kommer til at, at, at toppe alt, alt andet verdens verdensmænd. Og, og, vi kommer igennem alle følelser. Øhm, det er vanvittigt, det er, jeg, jeg, jeg græder grin. jeg, jeg, jeg græder rigtigt. Øh, det bliver sindssygt følsomt, hvor vi alle sammen græder. Øh, <laughs> <hvor fedt. laughs> jeg blev næsten rørt, når jeg siger det, fordi det var... Altså, vi havde sådan en, en aften, hvor det bare stak i en retning, og, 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 og da vi stoppede med optagelser, altså, hele, hele holdet var helt... Var sådan bare, wow, hvad skete der der? <laughs> øh, og øh, i starten... <laughs> ja, nu... Jeg, ja, ja. jeg har lyst til at fortælle alt, hvad der sker, men jeg vil heller ikke spoile alt for meget. det her afsnit er først ud om en måned, så, jeg ved ikke, hvornår det, det, det er. Ja, men jeg tror, jeg ved ikke faktisk ikke, om verdensmænd bliver vist i slutningen af 23 eller starten af 80. okay. <laughs> <laughs> men, øh, men, øh, men jeg græder ægte, og, og rigtig meget sådan, ikke sådan en men sådan, hvor det bare sådan, bliver ved med at trille ned af kenderne mm. øh, på mig. Hvor med? Øh, og det var helt uventet for alle, at, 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 at vi lige pludselig... Altså, det er ægte tv. Altså, øhm, vi skal øh, til øh, Tyskland. Mm. Øhm, næste, næste gæst er Annika Åker her. Mm. De næste to afsnit, så hun har bestemt, at, at hun har ikke, de har ikke haft bil, øh, da hun var barn. Ja, ligesom jeg, <laughs> det tilfælde. Men øh, vi skal ud på autobahn og på bilferie. Ej, hvor fedt. Ja, og det kan lyde kedeligt, men altså... Øh, men, ja, det, øh, min, det, øh, min, min hustru har talt lidt med Carsten Gren, som er min, min comedy-konsulent, mm. når vi rejser, og som okay. har udviklet det sammen med gæsteværterne. Øh, og hun siger, at det bliver du... Det skal bare glæde dig. Det bliver helt, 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 helt <laughs> altså, du ved ikke, hvad... Nej, jeg ved det ikke. Nå, det er rigtigt, at det er der med det. Du ved ikke, nej, hvad du skal. Nej, og det er min nye ting. Ja. Det er, at jeg... Øh, at jeg skal ud af min comfort zone. Mm. Jeg skal være mindre kontrolleret. Mm. Øhm, og øh, det må man sige, ja, når jeg er noget tudbrøl, ikke? Men, altså, men generelt også, jeg vil komme til at, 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 medvirke i flere, i flere ting. Der er nogle ting, hvor jeg sådan... Okay, det var jeg måske også lidt hurtigt til at sige nej til. Det er faktisk, det er faktisk, et, det er faktisk et ret godt program, og alle, alle, jeg har talt med, der har været med i det, de, de siger, det er det sjoveste nogensinde at lave. Øh, så så det, det er min nye ting. Mm. Uden at, uden at det sådan, at jeg sætter mig ned, hvilke segmenter mangler jeg at ramme? Mm. Hvilke købestærke... Ja, det har, der er sådan en, øh, der er virkelig sådan en ting i øjeblikket på de sociale medier, med at, specielt altså det med at komme ud af sin comfort zone, ikke? Mm. at man skal sådan søge smerte lidt mere i sit liv. Ja. Altså det, det, det er der, der sker spændende ting. Tænker ja. jeg. Altså hvis man sådan kører i det samme i for lang tid, så bliver det også sådan geddeligt, når man udvikler sig. ikke Og sådan noget. Altså søge smerten. Det skal... Der må være noget i det, ikke? At det skal gøre ondt, for man kan mærke livet. Ja, ja, ellers, du ved, det lyder selvfølgelig sådan lidt øh, søgt, ikke? Altså sådan lidt øh, motivational video på YouTube-agtigt, ikke? Jo. Men jeg, jeg tror, jeg brug for noget konkret. Hvordan... Øh... Jamen altså, det her med, at, at øh... eksempelvis på mig selv, jeg har altid kunne mærke, at når jeg har udviklet mig, har jeg været steder i mit liv, hvor jeg har udsat mig selv for en eller anden form for smerte eller ubehag. Ja. Altså sådan, at jeg begynder at se ting på andre måder, eller lære nye evner. Ja. Når jeg er i de her... Ja. ...stræk i mit liv, hvor at jeg føler, at jeg strækker, og strækket, det gør sådan ondt, kan man ja. sige. Ikke? Altså, ja. min, min hjerne strækker sådan, nærmest. Og så efter, efter man har været i den periode, så klar sådan, nå, nu har jeg lært det. Ja, jeg, jeg, jeg tror egentlig, jeg er ret, øh, ret meget enig. Jeg mm. tror, jeg, jeg plejer at kalde det modstand. Mm. Modstand er i hvert fald en, en god drivkraft for mig. Mm. Altså, med... hvis der er et eller andet, jeg gerne vil, som så ikke, kunne lade sig gøre alligevel, så synes jeg ofte, der kommer en endnu bedre idé ud af det, jeg så kommer frem til. Mm. På en eller anden måde. Så, når jeg prøver nye ting, så kan jeg, for eksempel da jeg skulle starte den her podcast, altså den første gæst, jeg havde inden, jeg var overværet på svim nærmest. Ja. Altså jeg tænkte, jeg visualiserede mig selv som værende podcast-vært ja. på kamera. Ja. Men da jeg så sad der, så havde jeg lyst til at rejse mig op og gå. Mm. Fordi at jeg bare var sådan, det kan jeg jo ikke det her, det kan jo ja. ikke det her. Men så tvang jeg mig selv til at ja. sidde i det og trække vejret og tage det stille og roligt, og man kan stadig blive nervøs, du ved, og sådan noget, ikke? Jo. Øhm, og, så, og så ligesom om, at sådan efter 10 gange, så blev det en del lettere, efter 20 gange blev det lidt lettere, og 30 gange blev det meget lettere, ikke? Helt sikkert. Øhm, altså, vil sige, det pikede med, for eksempel, da, selvom jeg kendte ham, men for eksempel, da jeg havde Kasper Christensen inden, det ja. var sådan, det var nøjeren, fordi det er sådan, altså, Kasper Christensen, og skulle sidde og snakke med ham, ikke? Ja, ja. Altså, det var ret vildt. Og nu er Tobias Dybfød, ved ja, at ja. skulle sidde og snakke. Jamen, det går bare ja. opad og opad. <laughs> opad. <laughs> Nej, ja. men altså, har, har, du selv været i sådan nogle situationer i dit liv? Jeg tænker, hvad med sådan noget, som at gå fra sådan noget stand-up til vært, for eksempel? Altså, Om jeg skulle det? Jamen, altså, sådan, var, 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 var det, var det crazy? Altså, var det sådan en anden rolle? Jamen, altså, da jeg startede med at lave dybværd, for eksempel, ja. det, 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 det jeg jo stadigvæk, at jeg, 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 jeg står og laver stand-up, kan mm -hmm. man sige. Men men, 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 men jeg tror, det var godt for mig, det med bare at blive kastet ud i det. Mm. For jeg tror, jeg havde for mange barriere i forhold til, kan man nå at lave noget, der er godt nok på en uge? Mm. Både skrive, øh, ud og optage indslag, optage programmet, klippe det. Altså, okay, 20 minutter, er du klar? 20 minutter, er du Jeg bruger altså et år, halvandet, på at lave et one-man show. Altså, skal jeg, skal jeg, altså uh. <laughs> selvom der er et hold med... Altså, uh, jeg tror, at det der med bare at blive skubbet ud i det, mm. og, og skal jeg, jeg, kan ikke huske noget af det uden... Jeg kan ikke... Jeg lige, altså, jeg, har selv lige så skrev det færdigt nærmest en halv time inden en fugle kom ind i salen. Altså, det, skal jeg stå og læse det op? det kan jeg da ikke... Altså, hvordan... Nu, nu har jeg prøvet... Altså, i 10 år har jeg øvet mig i at få kontakt til publikum. Og nu skal jeg stå sådan her. <laughs> du ved... Altså, det vil jeg ikke sige er, er smerte, men det er jo stadigvæk nogle benspænd mm. og noget noget hvor jeg bare sådan virkelig kommer på dybt vand og står derude og skal jo bare gøre det øh, så godt jeg overhovedet kan og det tog også noget tid at at gøre det lidt mere plastisk det der med at læse op og faktisk anerkende at ja. der også er et publikum og sådan noget. men øh, hvor fornemmer du at du har altså kontakt altså det med man jeg tror det var mærkeligt øh, det meste af første sæson med den skærm der mm. altså men, men jeg har også lært meget af, når man så laver det fra uge til uge, så vil der jo være nogle uger, der er stærkere end andre. Mm. Så er det min opgave at tage den lidt svage uge ja. og gå op og altså levere røven altså bare, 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 altså sparke det, det øh, had nu halvsvage, det kommer også til at men der, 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 vil jo bare være nogen, der er sådan, nah, der kan godt være lidt flere stærke klip i den her uge. Og sådan, noget. altså, ja. nu, skal jeg, nu skal det bare overhovedet ikke... Altså, nu skal jeg bare ose af overskud, og jeg er pisse af det, vi har lavet. Og det, det er, en, det, er det sjoveste, det skal i ja. fandme høre her. Det har jeg også lært meget af. Det er den vildeste fornemmelse, ikke? Når man jo. går for noget og tænker, det her, det er den fucking nælede, jeg bare... <laughs> ja. Altså, det var, ja. bare, det var bare det fedeste, ikke? Ja, jo. Men, øhm, og, og yep. så havde har jeg også undervejs nogle gange også haft sådan en mærkelig usikkerhed, hvor jeg sådan har stået, mens jeg har lavet det. Og sådan, er den der? Var det sjovt nok? De griner, men griner de højt nok? Og så går jeg ned ad scenen, og så er der en eller anden der sådan, det var aldrig med, men det, er den bedste optagelse længe. What? så altså bare sådan, ja, sådan en eller anden mærkelig, iboende usikkerhed som er super mærkeligt, når jeg så ser optagelsen. Jeg kan slet ikke se det i mine øjne. Mm. står bare og øh, altså, høvler der ud af og pisser godt. <laughs> det er virkelig mærkeligt. Men bundniveauet bliver også højere, jo mere man gør det. Altså, det var helt også siger. med til at, at, at gøre, gør det. Altså, men, fordi hvis du havde fucket op første afsnit, I skulle optage, så havde man måske godt kunne fornemme det. Eller? Ja, ja, helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Jeg tror også, det der med, sådan, at man skal sådan lidt trust the process, når man er i gang med ting. Igen er vi over i noget motivational video på YouTube, ja. men, sådan, ja, ja. men sådan bare stole på, at jo flere reps du får ind, jo bedre, altså, jo bedre bliver du. Men, men, selvfølgelig at bruge hjernen og sådan, koncentrere sig om hver rep, man tager. Ikke? Altså, fordi jeg tror, der er sådan mange, der har sådan en tendens til, at så siger de, jeg var selv sådan, da jeg var yngre, kan jeg huske. Så vil jeg gerne være god til, jeg ville gerne være god til golf, for eksempel. Ikke? Ja. Og så står jeg bare på den der driving range, og waggede bolde af sted, hjerneløst, uden at sådan tænke over, hvordan bevæger jeg kvinden, og hvordan skal jeg stå? Ja. Måske jeg burde træne lidt, så jeg bliver stærkere. Og... Jeg stod bare og stod til... tilbage. Jeg skal op på 10.000 10 timer. Jeg, jeg, jeg skal, jeg skal <laughs> 1.000 bolde om dagen, ikke? Ja, ja. skal jeg nok blive god. ikke. Ja. Men jeg koncentrerede mig ikke. Altså, jeg, jeg tænkte ikke over, hvad det var, jeg stod og lavede. Nej. Og, sådan, og der ærger jeg mig sådan lidt, at, at det første her, når jeg, da jeg er blevet ældre, at, at jeg rent faktisk godt kan se, at... Det er super godt at lægge mange timer i det, men du er også nødt til at lægge koncentration i det samme, ja. altså, samme ja. tid. Ikke? Du er nødt til at gøre dig umage, og du er nødt til at øh, kræve af folk omkring dig, at de gør sig umage. Mm. Der. Den var god, den der. Altså kræve af folk omkring sig gør sig umage. Ja. For det er vel også en grund til din succes, i hvert fald med tv-programmerne og skole i vores lande. Ja, altså hvis nu jeg har bedt om en eller anden dum øh, rekvisit, ikke? Mm. så kan vi have et klip med en mand, der har sådan en stor hat på. Jeg skal have en meget, meget større hat på. Så kommer der en med en lige så stor hat, som ham han der på. Nej, oh, nej, nej, nej. Du slet ikke. <laughs> Tilbage til BR. Ja. <laughs> Præcis. Præcis. <laughs> øhm, og, og, der var en, øh, en ny produktionsassistent på der, som sådan... Oh, nej. nej. den skal, nej, den skal være. Og så, så, øhm, så endte han med, simpelthen, med at bruge sin weekend på at sy en sækkestol bygge den om til et eller andet, put pels på, og så havde jeg sådan en kæmpe, kæmpe stor hat på, at jeg nærmest skulle til kiropraks bagefter. Og det var ligesom hans ildåb, på en eller anden måde. Og der var en, som, som, som var sådan, som, som om han altid sådan, han havde sådan en, han var været en endnu højere stilling, han var på en sæson, han havde sådan en ugidelighed omkring sig, sådan så... Vi havde et klip, hvor nogen skulle prøve at gå catwalk med nogle hunde i sådan noget topmodelagtigt program. Øhm, og de havde, de havde fem hunde inde i Kongens Have. Og så er jeg sådan, okay, jeg skal have 12 hunde ja. af forskellige størrelser. Jeg skal minimum 12, gerne flere. Og så efter en halv time, er vi, er vi, kan skaffe, er det okay med fire? Nej. Nej, vi skal... Nej, vi skal men det er bare fordi, jeg, jeg, jeg er ringet rundt. Men, øhm, altså, vi går klokken 16. Altså, nu kommer jeg til at lyde som sådan en super hård, men han, det, var, det var sådan, jo, jo mere jeg lærte ham at kende, jo mere var det sådan, han vil altid prøve at hoppe over gæret, hvor det er lavet. Og, og så, endte jeg med, at, og, og, efter virkelig at presse ham, endte jeg med syv hunde, og det var fint. Men det har været sjovere med 15, ikke? Okay. Øhm, og efter en sæson fik jeg simpelthen fyret. Du, du lyder som en hård, <laughs> Ja, det kan jeg godt høre. Det, det, jeg, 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 jeg kræver af folk, at de gør sig umage. Og at de ikke på forhånd siger, at det, det kan jeg ikke lade sig gøre. Men og også... det ved jeg også godt lyder Elon Musk-agtigt, men jeg synes det ikke, at jeg synes, det er så hård. Jeg synes bare, at det, det er vigtigt at det bliver så godt, som det overhovedet kan. Ikke? Altså, og det, hvis, hvis, hvis du, du så klipper har... jer med sådan noget emotional music under, og vi ligger med nogle dækbødler ind, og nogle grædende børn og sådan noget. Ja, <laughs> men du ved, hvis du har ringet rundt altså, øh, hele dagen, og sådan, det kan er okay, og så kan jeg sige, ja, det er okay, eller oh, fedt nok, øh, men det, jeg vil hellere skråtte det, og så finder vi på noget, der er sjovere. Mm. Altså det er ikke sådan at alle skal piskes til blods. Nej, altså, jeg nej, kan nej. bare virkelig godt lide, øh, når nogen gør sig umage. Men det er jo også, Æm, når man leverer et produkt, som mange mennesker skal se, og, altså, man spilder jo også folks tid ved ikke at lave noget, der er ordentligt. Det er jo det samme som den her podcast, der podcast, ja. altså, altså, du ved, jeg er jo, for eksempel... Jeg kan også virkelig godt lide, at øh, nu jeg, lige, jeg skal forsvare. jeg kan virkelig også godt lide, at man har det sjovt sammen, mm. og at det er nogle gode folk, mm. øh, og at de bliver behandlet ordentligt, får en ordentlig løn, sådan noget, sådan noget, er jeg også totalt op på barrikaderne. Ja. Æh, hvis, hvis, folk gerne vil have det, og ikke synes, det er for moragtigt, så har jeg sådan, taget andres lønforhandlinger, mm. du ved, med ind i min og sådan noget. Så jeg, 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 jeg føler virkelig, at jeg sådan, laver en god lille klub, men hvis du ikke øh, gider være her, eller hvis, du ikke, hvis det ikke kilder lige så meget din mave, eller du hellere vil være et andet sted, så, altså, ja, så er det det, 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 det der skal til. Altså. hvis du hele tiden laver sådan dumme fejl, som, mm. som går ud over slutproduktet, så så synes jeg, vi skal finde en, der, der er bedre. Selvfølgelig, men altså, altså, du spiller også folks tid ved at lave lortet tv Altså, altså eller, eller, ikke, at du laver lortet tv nu, men, men... Vi havde en, som... Altså, jeg lavede et program, der peger fingre af andre programmer og fejl, de laver, ikke? Mm. Så havde vi en sæson, hvor vi sådan... Altså, i otte programmer havde sådan øh, grafikfejl, hvor der stod, at klippet var fra et andet program, end det var, eller det var et forkert årstal. Sådan, hvad, hvad sker der med ham, duden, der sidder og, ja. og, og laver det der. Øh, og så på et tidspunkt var han, var han meget tæt på at slette hele serveren, øh, for, for alle vores sæsoner. Så okay. ham fik jeg altså også fyret. Nu kan jeg godt mærke, at vi får åbnet op for sådan en ja. <laughs> pose. Men ja, ja. ja og, og, det, og det er sjovt, hvis man ser tilbage på, på hvordan jeg var især i 20'erne, mm. verdens mest, konfliktsky menneske. Mm. pligsende, øh, Altså, der har der, der jeg virkelig også udviklet mig mm. ved at, at, at få mere på spil og få noget mere ansvar og have nogle chancer for det her. Okay, det skal bare blive godt. Altså. Jeg tror rent faktisk, at uh, Tobias med det, Ja, så vil jeg sige tak, fordi du gad at kigge forbi. Det var en fornøjelse. Det var mega spændende at snakke ja. med dig. Jeg håber, du har lyst til at komme forbi en anden gang. Helt <tryk> klart.